det, som der står i opgaven. Luna, en plante er der. Der er en plante, der er vokset. Jeg kan ikke engang læse. Der er åbenbart, der er 0 planter, der er vokset 0. Vi tager ikke 0 med, det er bare på grund af, at jeg var nødt til at skrive et 0. Nej, stop! Du gør det for helt forkert. Her, nu hører du efter, hvad jeg siger. Nej, fordi jeg hører stadig ikke. Du hører stadig ikke efter, hvad jeg siger, fordi du forstår ikke en skid af, hvad jeg siger. Det burde du gøre, fordi jeg er meget bedre end dig. Så tager vi lige en slapper, ikke også? Jeg synes, du burde blive rapper og... Luna, du har gjort det forkert. For eksempel, her, ifølge dit diagram, så er der en plante, der er blevet 1 millimeter høj. Ja. Men der er lige pludselig også 2 planter, der er blevet 2 millimeter høje. Det vil sige, at der er 3 planter, der er blevet 3 millimeter høje. Nå jo, det var en lille fejl i mit skema. Du skal lade være med at stresse. Den er også herovre, der er også pludselig 13 planter, der er blevet 1 millimeter høje. Nå, nej, det er ikke sådan, det går. Du er det helt forkert. Nu bare, det er forkert, det der. Nej, det er fordi 1, det vil sige min nummer 1 plante.